Her på havnen har vi masser af action. Og humor. Og love. Jo, men ikke det. Vi har også både. Og is. Filmen den er jo produceret af mig og mit team, og det er jo mig, som er i hovedrollen, og det er super bæret over, at de vil have mig som skuespiller. Og der var jo mellem mig og Leonardo DiCaprio, men det blev jo så bare mig, som skulle fortælle om Silkeborg Havn. Og det var jo bare så fantastisk, og det har været utrolig spændende med action. Jeg har jo selv lavet en stunt, helt selv. Der er ikke nogen stuntmand inde i det her teleskop, så sådan. Jeg tror, det er Go!